For at nedbringe unødvendige infektioner har vi lavet 5 film, der viser dig, hvordan du udfører personlig hygiejne på den rigtige måde. Hospitalsinfektioner rammer ca. 10% af alle indlagte. Det skaber ubehag for patienterne og koster unødige ressourcer. For at forebygge infektioner er det meget vigtigt, at du kender og efterlever de hygiejniske principper. Det gælder også, når du arbejder med borgerne i det nære sundhedsvæsen. Din adfærd skal forebygge infektioner med patienternes egne bakterier, og at der ikke overføres mikroorganismer fra omgivelserne til patienten. Den rigtige adfærd forebygger også, at mikroorganismer spredes fra en patient til andre. Ved personlig hygiejne skal du have viden om, hvornår og hvordan du udfører korrekt håndhygiejne, og hvornår og hvordan du bruger værnemidler. Forståelse for brug af arbejdsdragten, og hvordan du arbejder med adskillelse af rent og urent, og hvad der er den rigtige rækkefølge i dine arbejdsgange.